Aften og velkommen. Nu skal vi lave den her linje. Altså om vi har noget, der vil bruge her i. Eller om vi skal... Den oprindelige, den bliver... Læg her. Og så fandt jeg den her lille dims. Nu prøver vi at se, om vi kan rette det der ud. Det er bare nogle gamle nogen, jeg har fundet. Men ja, de passer åbenbart ikke. De er for store eller for små. Det kan jeg gerne vil. På den måde, der passer så. Smus. Nogle sidesmå skruer. Jeg tror, at intet af dem, der passer i den her. Nu har vi fundet vores ting. Det er et godt spørgsmål på den. De her små hunde. Kan lade os komme i gang. Det er sådan en her tavle. Jeg tror, den er nok for lille. Den er for stor. Den er for stor. Og den tror jeg, den kommer til at passe nogenlunde. Den tror jeg, den kommer. Det er hvor meget de fylder. Jeg har sådan en gule nogle. Det fylder ret meget. Det kommer jo til at fylde ret meget. Det kommer jo til at fylde ret meget. Så går det helt galt. Så går det mindst ikke helt galt. Thank you.
Det kan jeg faktisk godt lide. Altså, hvad jeg gør. Det er jo balancetaget. Men det tager bare det. Ha ha ha.
Hvor er de flere? Kanskje så skulle den her i.
Den kan ikke bruges. Vi prøver bare. Det er ikke sikkert, vi kan. Vi prøver bare. Det er jo sådan noget. Vi går åbenbart ikke finde det og nævne det, der skal til. Vi går åbenbart ikke. Finde det originale, der kunne til. Men det skulle nok bare... Nej, det duer overhovedet ikke det her.
i det der sprog. Men det er bare utro. Jeg tror ikke engang, vi kan presse det ned. Det kan vi sgu nok i den. Nå. Det kan vi sgu nok. Thank you.
Nu er klokken 11 på morgenen, og nu er den altså rigtig. Nu blev den tjek. Det skal være sindssygt. Den skal være så. Det er jo vist ny. Fedt. Kan vi kun. Det kan vi simpelthen ikke. Den er så tynd. Jeg skal også på arbejde i morgen, så. Og nu er klokken langt over 6. Jeg er snart 18. Ja, og nu er klokken mange. Væk. Det må altså blive en anden dag, fordi vi kan altså ikke nu. Vi skal have det der video, vi tog det. Glæd dig til næste afsnit. Ses.